Jeg har det rigtig godt. Det var en flot modtagelse at få. Jeg havde ikke regnet med, at der ville være så mange andre end et par mediefolk. Så det bliver jeg da overrasket over. Det var fedt, at der var nogen på min klub her. Super fedt, at de, sådan, de unge stjerner de lige kom hen og sige tillykke. Det var stort. Jeg kan se, der er rigtig mange fra Aarhus 900 og familier og venner. Hvad betyder det for dig, at de møder op her? Det betyder jo alt, fordi det er jo ligesom det, som jeg håber, der også lidt sådan kendetegner mig, og sådan, det er i hvert fald sådan det, jeg selv tænker omkring sådan min præstation, at det er, altså, det er en holdpræstation, selvom det egentlig reelt jo kun er mig, der løber. Men der er så mange bagved i kulissen, som, og, altså, hvor det ikke kunne have lade sig gøre uden dem, altså helt fra det træningsmiljø, vi har i Aarhus, til min massør, til min familie, der bakker mig op og passer min søn i, hvornår det nu end skulle være, og, altså, og til mine træner, og der er så mange, så helt selv de helt unge altivudøvere, som kommer i dag, har jo også sin andel, fordi de er med til at skabe en rigtig, rigtig god stemning på stadion, og er med til, at man synes, det er rigtig fedt at komme derud. Så det er super fedt, at de var her, fordi jeg føler, at de alle sammen har en andel af det. Det ser også ud som om, at det har været en holdfølelse i det hele taget at være i en OL-bygning. I hvert fald sådan blandt alle jer danske atleter, også på tværs af sportsgrenene. Jamen, det er jo det, OL kan. Det er jo, at man kæmper jo. Jeg kæmper ikke bare for en atletikmedalje. Jeg kæmper jo for en medalje til det danske hold og til vores land. Så det er jo det, der er det fede ved OL.